Har du brug for hjælp og rådgivning i valg af materiale, design og udformning af et plastemne? Deliplast er specialister inden for formfremstilling, gnistbearbejdning og sprøjtestøbning. Vi har mange års erfaring i at hjælpe vores kunder med at løse både små og store opgaver, og tror på, at der findes en løsning på alle udfordringer. Også din. Grundighed, præcision og effektivisering er nøgleord for os gennem hele produktionsprocessen. Og med vores høje tekniske faglighed og indsigt, kan du trygt overlade din opgave til os. Vores fokus er på kvalitet, holdbarhed og styrke i alt, hvad vi producerer. Det sikrer det bedste resultat for dig som kunde hos Deliplast. Kontakt Deliplast i dag. Vi er klar til at hjælpe dig på telefon 86 84 14 44. Besøg også vores hjemmeside dailyplast.dk for mere information.